Mikkel, hvis de havde vidst det, havde han nok fundet et andet billede. Kan der komme gratis blade? Jeg tror, at uanset om man måtte mene, at Rosa Luxemburg har en aktualitet i dag, så er det velgørende, at Paul Froehlichs biografi nu endelig er blevet oversat til et for de fleste af os tilgængeligt sprog. Det er det jo primært fordi, at en bog om Rosa Luxemburgs liv og værk er også en bog, der handler om en meget afgørende periode i den socialistiske arbejderbevægelses historie. Det er en bog, der handler om den periode, hvor vi ser den endelige opgivelse af marxismen som revolutionær teori i de socialdemokratiske partier, eller i hvert fald i de fleste af dem. Det tror jeg faktisk er noget af det, der giver Luxemburg en aktualitet i dag. Rosa Luxemburgs første større værk var en kritik af Bernsteins revisionisme, og i det hele taget kan man sige, at hendes værk er stærkt præget af erfaringerne med det tyske socialdemokrati og den bureaukratisering og den reformisme, der opstod i det, der på det tidspunkt var det stærkeste sådan marxistisk orienterede parti overhovedet i verden. Og på mange måder præger det de ting, Luxemburg skriver, og ikke bare skriver, men også hendes handlinger, som er et stadig opgør med revisionismen, men også med det, der var centrum i det tyske socialdemokrati. Et centrum, der teoretisk var ledet af Karl Kautsky, som om hvem man kan sige, at han fastholdt sådan en dogmatisk marxistisk teori, men den var stærkt adskilt fra den reformistiske praksis. Man kan sige, at Bernstein, revisionismens fader, ønskede at tilpasse teorien den reformistiske praksis, hvor Kautsky ønskede at fastholde den marxistiske teori som en dogmatisk størrelse, men uden nogen forbindelse til partiets praksis. Og Rosa Luxemburg var så fortaleren og den fremmeste repræsentant for dem, der sagde, hvis vi har en revolutionær teori, så må vi også have en revolutionær praksis. Og hele hendes arbejde op til Første Verdenskrig, hvor første internationale store forræderi, da de stort set alle partier stemmer for krigsbevillingerne, er en bevægelse frem til det punkt, som Rosa Luxemburg stadig bekæmper. Det tror jeg er den ene arv fra Rosa Luxemburg, som vi må tage med. Altså kampen mod reformismen. Den anden arv, og i virkeligheden kan man godt finde nogle flere, men jeg vil begrænse mig til 2 punkter, altså kampen mod reformismen, og det andet er det, der fremgår af hendes skrift fra det tidlige efterår 1918, hvor hun skriver om den russiske revolution. I det skrift, der dels er en hyldest til, at revolutionen er gennemført, og til det parti, som gennemfører revolutionen i Rusland, der er der så også en kritik af en række af de forholdsregler, som russerne under Lenin har taget. Det er ikke alle de kritikpunkter, som Luxemburg har ret i, men på et punkt er hun utrolig fremsynet, fordi hun siger, at opgivelsen af demokratiet og erstatningen af arbejderklassen med partiet vil få den konsekvens, at revolutionen degenererer og slår over i sin egen modsætning. Det er en af grundene til det, som Stig nævnte, nemlig at Stalin konstruerer en særlig luxemburgisme, som efter min mening kan man ikke konstruere sådan en ud fra hendes værk, men det gør Stalin for at have et skræmmebillede, han kan skyde ned. Så Luxemburgs aktualitet består ikke i, at der er en særlig færdig Luxemburgs teoribygning, men
Hun er enormt fremsynet, og det er hun blandt andet, og der hænger de to punkter sammen, på baggrund af, at hun har oplevet degenerering af det tyske socialdemokrati og bekæmpet den, og derfor har hun et stærkt øje for, hvad bureaukratisering og hvad tilsidesættelsen af klassen til fordel for partiet rent faktisk kan komme til at betyde. Og med de ord vil jeg sige tak til Stig, fordi han har oversat det her værk. Jeg håber, I alle sammen vil læse det og være med til at udbrede det, og så vil jeg så også håbe, at det kan få nogen til at læse nogle af de vigtigste af de ting, som Rosa Luxemburg skrev. Ja, tak.